Ja, velkommen til Verdenssituationen, podcasten, hvor vi kigger nærmere på global politik sammen med Claus Kondrup. Velkommen tilbage fra sommerferien. Tak, Nu, Claus. jo tak, vi er tilbage igen. Du har nu optaget nogle episoder her på det sidste, men nu er vi tilbage igen sådan rigtigt for alvor, ikke? Og vi vender tilbage til Amerika. Mere specifikt i dag, der skal vi have kigget på USA. Ja. Ja, jeg gjorde det i sidste uge, at jeg lavede en, der hedder Det Globale Overblik, hvor jeg så på USA som supermagt, hvor jeg kiggede på de store strukturer i global politik. Og så, ja, okay, så i dag så går vi så ind og ser på USA som samfund. Ja. Og det tror jeg også er noget af det, som nogle gange måske undrer folk, ikke? Det er, hvordan ser man egentlig på det, som, altså med politologiske briller, ikke? Hvor at man måske er vant til også at få lidt fra nyheder og fjernsyn, og man ser måske et billede af præsidenten en gang imellem, og følger lidt med op til valgene og sådan noget, ikke? Men hvordan ser vi egentlig på USA, ikke? Og hvad er det egentlig, der undrer dig mest der, tænker jeg? Ja. Det er lige det, når jeg hører dig der, når jeg hører dig sige noget her, så tænker jeg på, at udover at vi får rigtig meget information fra de nyheder, vi ser, så er det jo også rigtig meget film og musik, ikke? Og serier på Netflix og andre platforme, hvor vi ligesom får det her, et lidt poleret billede eller indtryk af USA. Altså det er tit overklassen, der bliver portrætteret på en eller anden måde, ikke? Selvfølgelig nogle gange er der også nogle film, som beskæftiger sig lidt med underklassen, Ja. men det er alligevel, jeg synes, det er undtagelserne. Så hvordan det egentlig er i det her kæmpe land med mange millioner mennesker, det er det, som jeg er rigtig interesseret i, og håber, at vi kan blive lidt klogere på i dag, for at forstå nogle af de dynamikker, der så måske ligesom kommer op og kommer til udtryk i det politiske. Ja, nice. Jamen, det er klart, at når man ser de her tv-serier, ikke, så en ting, der slår mig i hvert fald, det er den enorme mængde ressourcer, detektiver har til rådighed, for eksempel, og politiet har til rådighed, hvor man nok skal huske, at USA er meget broget, og nogle steder vil der være afsindige mængde af ressourcer og totalt styr på det i det amerikanske samfund, hvor der så andre steder er for det første længere mellem snapsene, men også kan være egentlig fattigdom og så videre, ikke? Jeg så i dag for eksempel, at der var store områder på landet, hvor at man altså har leveret en egentlig proteststemme sidste gang ved valget, og gået meget tæt ind for at sige, jamen vi skal i hvert fald vælge en, som siger, at han ikke er en del af Washington og establishment, ikke? Det er et land også, hvor der er også nogle kløfter mellem land og by, mellem rig og fattig og så videre. Og så den anden del af det, man skal huske, det er, at middelklassen i USA er, altså hvad skal man sige, efter globale standarder, temmelig velnære. Altså de har ret mange kvadratmeter per person, og middelklassen er også ret stor i USA. Nu har vi jo før sommerferien talt vi jo for eksempel om Argentina, og om at middelklassen er næsten væk der. Men i USA, der forsvinder middelklassen også, men det går langsomt, og det er stadigvæk cirka halvdelen af befolkningen i USA, som identificerer sig selv som værende middelklasse. Så har den nogle udfordringer med, at den er ved at blive udhulet, middelklassen, fordi den ikke længere er så velnæret, som den har været tidligere, i forhold til altså hvor stor tegnebogen ligesom er, at man er blevet det er i højere grad på kredit. Men det er en af de ting, man skal huske med USA, det er, at det er et projekt, der har produceret en hel del velstand.
og den velstand er også fanget i middelklassen, eller den er også båret af middelklassen, ikke? Hvor man jo også ofte tit hører de der historier med, at der er de her super rige, som har store dele af værdierne og sådan noget, og det er også rigtigt. Men når man skal kigge på det mere sådan med sociologiske briller, så bliver det sådan, at man må sige, at den sociale homogenitet trods alt alligevel er ret stor i USA, på grund af, at man har den her middelklasse, som i øjeblikket... Er den spredt ud over hele landet, eller er der nogle steder, hvor at der ligesom er noget, kan man sige noget om det er geografisk, hvordan det fordeler sig? Ja, den er spredt ud over hele landet og lever i de her forsteder, ikke primært, ikke til større byer. Men der er altså store huller rundt omkring, og altså der vil være også stater, som er reelt bankerot derovre, og andre stater, hvor at det kører, ikke? Så det er, altså, når vi taler om det politiske i USA, så har vi altså, det er de forenede stater, siger man på dansk, ikke? The United States of America. Det er en føderation. Så de enkelte stater, de har ligesom deres stat at passe på, ligesom vi har Danmark at passe på. Men så er man så medlem af den her føderation, der så styres fra Washington, og som har nogle muligheder for eksempel altså indkalde til værnepligt og så videre, ikke? Og det skal man også huske, når man ser på USA's historie, at det er en lang kamp frem imod at være et egentligt altså land, som det er blevet til, og det er deres deltagelse i 2. verdenskrig er meget vigtig for skabelse af det, vi kalder for nationen i USA, ikke? Så der har vi altså nogle, man peger mange gange direkte på Oklahoma-festspillene, som var en altså iværksættelse af en egentlig patriotisme omkring det amerikanske, hvor er vi henne i tid der? Ja, der er vi i 1940, ikke? Og man begynder at skulle mobilisere til, at amerikanerne skal altså ud og være en del af verden og stå sammen. Og der kommer folk jo fra alle mulige forskellige egne af det her kæmpe område, som er USA, og fra mange forskellige stater, og fra altså har nogle regionaliserede identiteter, og der skal man have fået dem smedet sammen til, at vi er alle sammen amerikanere, ikke? Og der får man også kølvandet på det allerede i slutningen af 50'erne, begynder man at få i kølvandet på, at man egentlig får skabt den her middelklasse all-American culture. Den bliver skabt i kølvandet på det her. Man får de her billeder, altså hvis man tænker på 50'erne i USA, det her med, altså karikaturen det er, alle har ens huse, ikke? Og de kysser deres mand i døren, farvel på arbejde om morgenen, alle sammen. Altså, og så er det så, at der er nogen, som ikke er med på den vogn. Og det er jo de sorte, som begynder så at komme ind og sige, jamen hvad så nu, altså den her forfatning, som vi også har været med til at kæmpe for, og så videre. Hvad er det for noget med den? Skal den give rettigheder til alle hvide, eller er det alle, og sådan nogle ting, ikke? Så det er altså i USA's historie en enormt spændende historie, men det her med at lige forestille sig, at USA det bare er et land, som uproblematisk findes og er velkonsolideret. Det kan man punktere lidt med held fra den altså politiske sociologis side, men altså også med politisk teori gå ind og stille nogle spørgsmål til, altså en ting man skal være klar over, for eksempel det er sådan noget som et
egentlig landsdækkende politi. Det er noget, der kommer i 1920'erne. Så det er altså på grund af Bonnie og Clyde, som hver gang de har lavet ballade, så tager de over statsgrænsen til den anden stat. Og så er de egentlig ude af den stat over i, så der kommer et behov for, at man får det her FBI, som man kender fra fjernsynet, ikke? Så har de sådan en jakke på, hvor der står FBI. Og sådan, det er de her, det at staten kommer, og nationen kommer i USA. Det er ikke noget med, at den opstår i 1700-tallet i den form, som vi har nu. Og så er den uproblematisk. Det er den i øvrigt heller ikke i Danmark, vel? Den er jo i meget høj grad smedet i det 19. århundrede i Danmark, den danske nation og så videre, ikke? Men altså i USA kommer det altså relativt sent, og det her med, altså forfatningsordnen for eksempel skal bredes ud til også at give rettigheder til underklassen og til de sorte og så videre. Så det er noget, der kommer relativt sent, så det er stadigvæk et samfund, der er på vej til at samle sig. Mere end det er sådan, ligesom at man tænker, Sverige, det har altid været der, ikke siden, at det passer jo heller ikke, men det er, men USA er noget relativt nyt her, alligevel trods alt, ikke? Jo. Og i det her nye land, så der kan man jo ikke lade være med at lægge mærke til, at der er en ret høj grad af ulighed. Altså der er meget forskel på, både som du er lidt inde på, er man sort eller hvid, kommer man fra Californien eller fra overklassen i Californien eller underklassen. Altså, ja, der er kæmpe forskel, ja. Hvordan ser du det i dag? Altså, hvordan kommer det til udtryk i amerikansk kultur og samfund, at der er så stor forskel på landets borgere? Føler de sig alle sammen som amerikanere så, eller føler de sig mere som noget andet? Altså i forhold til det med det nationale projekt, det lykkedes i ret høj grad, og den her stolthed omkring at være en del af USA som nation, den indprintes altså i alle, som kommer i skole. Den her altså nærmest sådan sentimentale tavshed, der opstår i amerikanerne, når flaget bliver båret ind, ikke? Det er en stor del af deres det man kalder for civic religion. Det er en del af deres skabelsen af deres identitet, ikke? Så er det der er en slagside så i forhold til hvem kommer så på de skoler, hvor man lærer noget, og hvem kommer så på de skoler, hvor man tænker, okay, dem skal man igennem, og så kan man så komme ud på den anden side og se, hvad man så kan få tilværelsen til at gå med. Og det er et kæmpe tema i den amerikanske selvforståelse, det her med individets evne er i meget høj grad forstået som værende en mulighed, som samfundet har givet dig, og så skal du altså tage de muligheder, du får. Og der må man så også nogle gange som dansker sige, at det er de altså ret gode til derovre. At forstå, at nu har du altså fået en chance, fedt og guf, og så tager du altså den chance, du har fået, ikke? Og den udnytter du så godt, som du kan. Men der er jo altså fra et sociologisk perspektiv, har du jo så ret i, at det er meget vanskeligt at opfylde den her amerikanske drøm. For eksempel, hvis du kommer fra en udfordret baggrund, og hvor du kommer fra en baggrund for eksempel socioøkonomisk, der har vi jo i øjeblikket vicepræsident Vance, som måske i Danmark har fået noget dårlig presse, men en sjov ting, man kan gøre, det er, at man kan gå ind på Filmstriben og finde Hillbilly Elegy, som ligesom er hans historie, fortalt af ham selv. Bogen er ganske god, og den blev så filmatiseret længe før, at han fik den status, som han har i dag.
og det er med Glenn Close i hovedrollen som bedstemoren. Og man ser, at han kommer altså ude fra det her, altså det er hillbilly, det er sådan en identitet, ikke, som de har, ikke? De er så hillbillies. Ja, han bliver lidt fremstillet nærmest som sådan den amerikanske drøm, ikke? At, det er det, som jeg er inde på her, ikke også, at det er det er en meget vigtig myte i det amerikanske samfund, det her med, at enhver er i den sidste ende ansvarlig. Det som vi gør lidt grin med i Danmark, ved at sige, enhver er sin egen lykkes smed, og så videre. Vi ved jo godt, at det i høj grad er en illusion, ikke? Men det er bare, at den amerikanske drøm går jo ud på det her med, at du skal tage det liv, som du har fået givet af vor herre og så videre, og dine omgivelser, det skal du tage og gøre med det, du kan. Og der ser vi altså også mange gange, at når det projekt, man har haft som i sit liv, når det krakelerer, og man pludselig måske har tilhørt, lige kommet op i middelklassen, men så mister man huset og jobbet og konen, eller manden, og så ender man måske med at begynde at tage nogle stoffer, og måske er det i virkeligheden bare, at man starter med at gå til lægen og få noget smertestillende, og så kan man altså ende i noget uføre. Og det er også et tema, at jamen i USA kan man også, det behøver ikke at gå så galt, men man kan altså også ende i en situation, hvor man bliver en del af en underklasse, hvor man altså ikke har nogen chance for at komme videre. Så kan man gå hen, måske spare sammen til at se en film om en, der er kommet fra at være avisbud til at blive magnat, ikke? Men det sker jo ikke i virkeligheden, vel? Altså for særlig mange, og der er jo heller ikke rigtig sådan, altså vi ved jo heller ikke i den sidste ende med vicepræsidenten der, hvordan det er, han så kommer fra det ene til det andet. Men der er en indikation i slutningen af filmen og bogen, altså i slutningen af hans selvbiografi der, som indikerer nogle ting omkring det, og det vil jeg så ikke spolere, og man kan se den inde på filmstriben, og det tænker jeg kan være meget sjov at se også, fordi ja, altså de store sociale forskelle, og for danskeren vil det springe meget i øjnene, den her, det du kalder ulighed. Og der er den amerikanske drøm egentlig det, som har tiltrukket danskere, som er taget derover i sin tid. Det har netop været lighed. Det har været lighedstanken. Det har været, at fordi i politisk teori, der taler vi ikke om ulighed i økonomiske termer. Der taler vi om politisk lighed. Der taler vi om muligheden for, at man bliver lokket med at tage derover, og så hvis man er utilfreds med sheriffen, så kan man stemme på en anden. Det er den der tankegang med, at man kan faktisk få mulighed for, altså man har lighed, og man har lighed for loven også, og sådan nogle ting, ikke? Det er det, som vi opfatter som lighed i politisk teori, hvor i dag så er lighedsdiskussionen fanget i et eller andet med indkomstforskelle, ikke? Men det er så også sådan i USA, at der er i mindre grad et sikkerhedsnet. Så det er også igen, hvad for en stat du kommer fra, og hvor meget du selv har gjort ud af at betale ind til dit sikkerhedsnet osv. Så ja. Måske også der, hvor sådan nogle ting, altså sådan nogle strukturer som familien kommer ind og spiller en stor rolle i deres samfund og kultur, ikke? At man bliver grebet af familien, for eksempel. Jo, og det er også noget af det, der har båret det frem også, det her med og sammenholdet i civilsamfundet. Det er allerede Alexis de Tocqueville, da vi tilbage i 1830-40-50, ikke? At den beskrivelse af det amerikanske samfund, der er han meget begejstret for den sammenhængskraft, der er i forhold til den her, i nogen grad også nybyggermentalitet, men det her med, at man har en anstændighed i forhold til at anerkende hinanden som individer i samfundet, og også at bidrage til at opretholde samfundet, ikke? Vi kender det også fra deres retssystem, hvor en vigtig del af det er, at man kan blive indkaldt som jurymedlem og så videre og sådan der. Der er
der er nogle institutioner i USA, som skaber den sammenhængskraft, som der skal til for at få det overskud, der er i det land, som er enormt overskud, der er, og få det omdannet til noget, som kan fungere som samfund. Og det må man altså ikke overse, når man stiger sig blind på detaljer af det. Men hvor i dag, når vi taler om ulighed i USA, så er problematikken i meget høj grad, at middelklassen ikke oplever, at den bliver tilstrækkeligt værdsat. Så middelklassens reallønsfremgang og stigende gæld og stigende udgifter til at få dine børn på college osv., det er meget motiverende for middelklassen, for eksempel når den går hen og stemmer til valg, eller altså når den gør brættet op og siger, jamen hvad nu, hvad skal vi nu gøre, ikke? Og der ser man jo også tit den fra den danske vinkel også, at vi glemmer, vi kommer hurtigt til at fange amerikansk politik i noget rød mod blå, eller altså vi kommer til at abstrahere det alt for langt væk fra, at det er nogle mennesker, som skal tage stilling til deres virkelighed, og der lever de altså i et politisk system, hvor de, altså, som har nogle udfordringer i forhold til at kunne formidle. Jeg taler om middelklassen her, fordi det er også i meget høj grad middelklassen, der går hen og stemmer. Så, altså, ja. Og hvordan ser du den situation så lige nu, hvor at man kan sige, at ved sidste valg var der mange, der stemte på den regering, der sidder der nu. Ja. Hvilke tegn er der i samfundet lige nu på, om er der ligesom en bevægelse hen imod noget forandring, eller det samme? Nu har jeg for eksempel set, at der her Tucker Carlson-personligheden, ikke, og nogle andre fremtrædende marker, folk, de har været ude og snakke om at danne en ny bevægelse. Altså, der er måske nogle tegn. Er der nogle tegn på noget forandring i den? Ja, det er jo også et tema, vi har været inde på i forhold til nogle andre episoder her i vores Amerika-tema, ikke, med at det overrasker mig, at de altså kan blive ved med at få den her idé om, at hvis vi går hen og stemmer på noget andet, så vil der kunne komme noget forandring. Det er så nok også noget, der bliver større i befolkningen, og altså den her idé om, at man måske i mindre grad tror på det, ikke? Men det er, men man skal så også bare... Hvad er det for en forandring? Hvad er det for en forandring, de vil have? Ja, og historisk så er det også en del af det, som er USA's DNA. Det her drømmen om demokrati. Altså ikke, når man er flygtet fra Danmark derover til, så er man jo flygtet fra Estrup, ikke? Man er jo flygtet fra diktatur, ikke? Og man er jo, så er man taget derover, hvor man har kunnet, tænker man, udleve den her forestilling, ikke? Som demokratiet er, ikke? Og så kommer man egentlig til et sted, som er organiseret som som er organiseret oligarkisk. Så det er dem, som har mange ressourcer, som bestemmer. Og det er meget naturligt i et samfund. Det er svært at ændre på, at det er dem, der har mange ressourcer, som bestemmer et samfund. Og det er også der er en hensigtsmæssighed i, at der bliver akkumuleret noget velstand. Og det gør der også på den måde ved, at der er nogen, som bliver tykonrige, bliver de jo de der i slutningen af 1800-tallet, ikke? De her Vanderbilt og Rockefeller og alle de her, der kommer de her tykoner, ikke? Som bliver enormt rige, og som også er lige ved at vælte læsset. Men så svinger pendulet så over, og man får det her Roosevelt, hvor at man så har diktatur i USA i en længere periode. Det som Clinton Rossiter i en berømt bog kalder for
constitutional dictatorship, så man har en længere periode, hvor staten ligesom begynder at konsolidere sig. Man får det her FBI, og man får en hel masse forskellige institutioner, der gør, at der kommer en egentlig stat, som kan begynde at balancere det her oligarki, så det ikke løber løbsk. Men det må du lige forklare lidt, det der, tænker jeg, fordi at jeg tror, der er mange lyttere, der vil tænke, hvad mener du med diktatur? Ja, altså det er organiseret efter at skulle være egentlig altså et funktionelt oligarki USA. Så det er det politiske system er et præsidentielt konstitutionel republik. Så en præsidentiel konstitutionel republik, hvor i Danmark har vi parlamentarisk konstitutionel monarki. Ja, så der er en republik, så der er ikke nogen konge. Kongen har fået hugget hovedet af, så det er den offentlige orden, som så skal holde sammen af forfatningen, og så transporteres magten så ud til, at man vælger så en præsident, som så sætter regeringen. Hvor i Danmark er det parlamentet, Folketinget, der sætter regeringen. Der er det altså ved direkte valg, så i USA, at man så sætter den her regering. Og det gør, at hvis at man får egentlig i udgangspunktet et system, hvor at den centralmagten er relativt svag, og den vil ikke kunne sætte for store skibe i søen, fordi hver 4 år vil den blive skiftet ud, så de politiske projekter vil være relativt kortsigtet. Men der får vi så en periode med Roosevelt, hvor han får 14-15 år. Han får 4 perioder til at sidde, og det er en periode, hvor man lige kommer ud af, at det er cracket totalt samfundet, og man har store kampe mellem arbejderklassen, begynder at organisere sig i 30'erne osv. Man har en ret turbulent periode der, hvor centralmagten så begynder at skabe noget stat, der gør, at det her samfund med enormt mange mennesker, at det ikke igen går i udu og begynder at falde sammen. Så får man altså det her autokratiske element ind meget stærkt, som der altid skal til for at holde et oligarki i skak. Så den amerikanske forfatning er bygget i billedet af Rom, romernes imperium. Så det er en republik, hvor man egentlig siger, når de rige, de sidder så i kongressen, og så kommer der nogle præsidenter, som kan være inde på det der kontor, som måske ikke kan særlig meget, og ikke har særlig meget magt. Og det er vi egentlig meget godt tilfredse med, fordi vi er så kommet væk fra det der monarki, og som vi så Europa, der vil vi bare gerne væk fra. Men så har man fået lavet det her samfund, som så, altså oligarkier, de har det så med at løbe løbsk, og vi har jo talt om det allerede også med nede i Sydamerika, de kan plutokratisere, så de kan blive sådan, at de rige så i meget høj grad styrer efter de riges devise om, at de skal være rigere, og alt bliver godt, så længe de er rigere, hvor et oligarki har det bedst med, at de rige tænker, ja, men staten skal fungere, for ellers så vil de fattige også hugge hovedet af sin sidste ende. Så det vi gør, det er, at vi sørger for, at vores rigdom bliver kanaliseret ind i staten, og der har man så naturligt i en længere periode det her med, at det er jo også private, der bygger vejene og jernbanerne, og alting bliver bygget der, så statens infrastruktur kommer af, at de rige investerer, så det kører rigtig godt. Men da det så går galt, så får man altså den her ventil, hvor man også får USA spundet ind i 2. verdenskrig, og så til sidst ender på toppen af verden som det samfund, der udnytter situationen allerbedst, eller mest effektivt i hvert fald, i slutningen af det 20. århundrede. Og også vinder det, som man kalder for den kolde krig. Så det vinder også den ideologiske kamp mod Sovjetunionen. Så det bliver sådan set en konstruktion, hvor man kan sige, at oligarki, som er meget effektivt, det får lov til at egentlig skabe et samfund, som
i USA i 70'erne er simpelthen enormt rigt og har en enorm frihed, og man får jo også de her nytolkninger af frihed. Hvad er frihed? Man får jo altså i kølvandet på flipperne og alt det der. Så man får den 70'erne som sådan en ny en slags guldalder for kulturen der i USA, hvor og hvad ser du så i dag? Altså, det var så der med flipperne i 60'erne og 70'erne med hele den ungdomsbevægelse der. Ja. Men hvad så i dag? Altså den frihed, hvor er de på vej hen, tror du? Der sker lidt det for dem, at de, hvis nu jeg skal sådan tage de briller på, der hedder, hvad skulle USA ideelt set have gjort? Der skulle man måske nok have sagt stop i tide. Fordi maskinen den kører derudad, og de flyver til månen, og det kører enormt godt for dem, og det kører ikke så godt for Sovjetunionen, og man kommer altså godt ud der til sidst. Og der tænker jeg, og det er jeg er meget inspireret af den her bog også, som hedder America Between the Walls, af Solé og Goldgeier, 2 demokrater, der skriver om Clinton-perioden. Og når jeg kigger i den bog, jeg kan også godt finde på at læse den fra ende til anden en gang imellem, for ligesom at sige, jamen altså, hvad var det, de skulle have gjort? Hvorfor gik det galt? Og der kan det godt være, at det bliver sådan, nu var vi inde på den der før, den analyse med, at de fik ligesom, hvad skal man sige, diktaturet i tide, med Roosevelt. Og der skal noget til for at balancere det her oligarkiske. Og det, der sker, efter, da den kolde krig er ved at være slut, det er, at staten sådan set trænger til en tur mere. Så det, man kunne have gjort, det var, at man kunne have sagt til den præsident, man havde på det tidspunkt, som også var afsindig kompetent, som på papiret havde et enormt CV, og sådan set var afklaret i forhold til de interesser, der er inde i staten og i administrationen og i CIA og så videre, som han havde været chef for os. Så har han været vicepræsident i 8 år, han der hed George Herbert Walker Bush. Så det er selvfølgelig helt utopisk, fordi amerikanerne ville aldrig nogensinde gøre det, men det, som man måske skulle have sagt, det var, så skulle man sige, nå okay, godt, nu skrotter vi altså den her forfatning, og så siger vi, at det er, nu sidder han til sin dødsdag, ham der, Bush, og så sammen med Barbara, og så havde man også undgået, at hans sønner havde blandet sig for meget i politik, og så videre. Man havde fået en, eller måske, kunne man sige, så kunne der være kommet et barnebarn, måske, men det er helt utænkeligt, fordi de er så autokratisk. Men hvorfor tror du det? Hvorfor siger du det? At det, der så sker i stedet for, det er, at han så dukker op, William Jefferson Clinton, guvernøren fra Arkansas, og han har et valgslogan, som hedder It's the economy, stupid. Og politologisk set, så er det ret tit, at it's the economy, fordi økonomi er utrolig vigtigt. Men lige på det her tidspunkt af verdenshistorien, der er det altså geopolitics, som er det vigtige. Der er det, at Sovjetunionen er lige faldet sammen, og USA skal prøve at finde ud af, hvordan skal de konsolidere, så den kolde krig ikke ender med en pyrhussejr, så det ikke ender med, at de ikke får noget ud af det, at de brænder hele festen af, og så pludselig kommer til at stå i de problemer, som de så faktisk så står i nu. Og det er derfor, man skulle have, det er fuldstændig umuligt at forestille sig, men det er bare for, at det tankeeksperiment, det er, de problemer, som USA står i dag, det handler også om, at det er sådan, at oligarkier løber løbsk, og det kan plutokratisere, og det kan ende med, at den klasse, der sidder på toppen, for ikke at nævne navne, så for eksempel Nancy Pelosi, ikke?
Altså, så sidder der altså nogle mennesker til sidst på toppen. Nu døde han også lige, Lindsey Graham der, ikke? Der sidder til sidst, altså, de bliver aldrig skiftet ud. De sidder på toppen der, og de bliver ved med at blive genvalgt, fordi deres valgkampagner er så spækket med dollars, og de repræsenterer nogle interesser, der gør, at vi altså havner i nogle krige og så videre, som til sidst trætter USA, og som gør, at de ikke får udviklet deres eget samfund specielt godt videre i den her periode. Så efter den kolde krig, så kommer der en eufori med, at USA kan alt, og USA kan gå på vandet. Og det er altså en farlig periode i et samfunds historie, at man tror, at man tror selv på, at man er Guds eget land, og at man kan gå på vandet. Og det er altså farligt. Og der går ikke specielt lang tid, før man netop begynder at blive trættet ud, og gælden stiger, og der er ikke nogen, der kan standse det, fordi der er ikke nogen, der kan skære igennem. Og befolkningen bliver mere og mere utilfredse og tænker, nej, nu stemmer vi på den anden, og så stemmer man på den anden, men der kommer ikke rigtig noget ud af det. Og der kan vi godt måske få en tendens i Danmark til så at sige, ja, men det er også bare fordi, at de er dumme, og så stemmer de på Donald J. Trump, men de stemmer på Donald J. Trump tilbage i hans første valgperiode. Der stemmer man jo netop på ham, fordi man siger, at nu er vi altså så færdige med det der cirkus, med de der demokrater, og i øvrigt også republikanere. Nu vil vi have noget helt andet, og vi vil have noget nyt. Så det er et råb om hjælp. De vil gerne have noget, der kan komme ind og gøre, at samfundet bliver bedre. Og det sker bare ikke. I stedet for, så sker der altså den her såkaldte plutokratisering, som jeg altid vender tilbage til. Ikke? Min store kæphest, det er så, at der bliver, at staten kan netop ikke balancere, og så fragmentere styret. Og i dag, når man kigger på det, hvordan ser det egentlig ud derovre? Hvordan, det Hvide Hus har overhovedet ikke styr på, hvad det er, CIA laver, og det kan de slet ikke overskue. Og det er derfor, jeg siger, hvis nu den gamle CIA-direktør, som også havde et enormt overblik over global politik, og lige havde været vicepræsident i 8 år under Ronald Reagan i nogle meget sårbare år, og været præsident i 4 år, hvis man havde sat ham til så at styre til sin dødsdag, så havde man haft en, der i hvert fald havde kompetencerne. Det, der sker med Clinton, det er, at du får en ind, som ingen anelse har. Altså guvernøren fra Arkansas, det er en lille landbrugsstat, og han har ingen anelse om noget som helst, og det begynder bare at skride. Og så tænker man må hellere tage en, der hedder Bush, men det bliver heller ikke bedre. Og så tingene skrider, og man håber, man tænker, Obama, det er i hvert fald den måde, han snakker på. Man tænker bare, yes, det er far, vi skal have far. Og så kommer Donald Trump, og man tænker, yes, nu tager vi Donald Trump. Og så, det er... Tror du, at det var, hvis nu at Trump havde tabt sidste valg nu her mod Kamala Harris, tror du så, det var gået meget anderledes? Ja, det var, hun var ikke nogen særlig stærk kandidat, og hun fik heller ikke mulighed for at bygge sig særlig godt op, netop fordi at det virkede som om, at Joe Biden, Joseph Robinette Biden, var dement til sidst, og egentlig havde takket af. Men det symptomatiske der er så også, at man, med George Herbert Walker Bush, der har man en repræsentant for dybdestaten. Så der har man egentlig en, som er, clearet i forhold til alle de administrative interesser, alle de politikker, som der er sat i gang, og som kører allerede, og som Clinton ikke kan finde rundt i, og som så gør, at det bliver løsrevet, fordi at Det Hvide Hus mister styringen af det, og hvor Bushs søn trods alt går ind og siger, Condoleezza Rice, hun bestemmer, og så er det Dick og Cheney og Rumsfeld, og de finder ud af, hvad vi skal gøre, og så går jeg ned og sætter politikken til befolkningen og siger, sådan bliver det. Altså, hvor Clinton forsøger at sætte sig ind i det, og Obama forsøger også på et tidspunkt i starten
formodentlig at gøre noget i forhold til det, men der er det alt for sent. Der har man altså med Biden, der har man også en mand, der sådan siger, ligesom er, altså alt hvad der er kommet ud af munden på ham siden 1972, eller hvornår han blev valgt første gang, ikke? Det har været simpelthen den politik, som har været interesseakkumulationen. Det har været det, man kalder for dybdestaten, som ligesom kommer ud af munden på ham. Og så på den måde var det egentlig lidt ligegyldigt, at han blev dement, fordi, hvad skal man sige, altså, det gjorde ikke nogen forskel, men det var svært for Kamala Harris at manifestere nogen form for autoritet i kølvandet på det, og ja, så altså, tingene havde nok udenrigspolitisk, geopolitisk, tror jeg, lignet meget det, som vi ser nu under Harris. Men indenrigspolitisk ville der nok have været en anden tone, ikke? Altså det, som man alligevel har forsøgt her med den administration, der er der nu, det er jo, at man har skabt nogle paramilitære enheder, som opererer ude, også i forstederne, og hvor der er en hel del illegale indvandrere, der arbejder for eksempel også for middelklassen, og det er dem, der ligesom er, måske sige også, de nemme at få fat i af de illegale, hvis man gerne vil prøve at remigrere og smide nogen ud af landet. Så er de nemmere at finde dem, der renser poolen, eller henter middelklassens børn i skole, eller og laver mad, og sådan, altså, de er mere åbenlyst tilgængelige end dem, der i virkeligheden laver ballade og er kriminelle, og som er måske er hovedproblemet, ikke? Men der har man altså gjort det, at man trods alt har sat nogle politistyrker ud, som har ret udvidede beføjelser, og som forsøger at gøre noget i forhold til det her tema med illegal indvandring. Du tænker på ICE? Ja, det hedder ICE, ikke? Og den her styrke her, som og der er jo altså så også igen, og det som du nok også ser med USA for tiden, det er, at der er en enorm polarisering, og de hændelser, der kan ske, når man så sender det jeg kalder for en paramilitær enhed ud i gaderne, ikke, som er beskyttet med de ligner soldater, ikke? Ja, det er ikke også, og de har også klø i skydefingeren i forhold til, at en politienhed jo oftest vil forsøge at tale sig til rette, så sker der altså hurtigt nogle ledninger. Det er jo også klart, de er også ude i et ærne, hvor der skal tages fat og så videre, så det er jo altså, det er en kompliceret problemstilling, men det kan hurtigt mobilisere også mennesker til at sige, nej, det er ikke den vej her af samfundet skal, og det viser jo bare, hvor utopisk min idé er med at gøre en præsident til kongen og sige, hey, nu stopper vi lige her i en periode, så vi lige får standset maskinen og får dæmpet de oligarkiske kræfter, ikke? Men det er altså for længst løbet løbsk derovre, at det er de meget, meget, meget rige, der bestemmer. Og et billede på det var jo også her, hvor præsidenten var fløjet til Kina for at bede om godt vejr. Så havde han taget alle de der tykoner med, ikke? Altså alle lederne for de store virksomheder i flyveren, det er ikke også for ligesom at tilbyde noget til kineserne, ikke? Det er ikke som man ser det her plutokrati, som har udviklet sig, og man ser, at der er ingen, altså politisk set er der ikke noget at gøre ved noget, men man kan dog se, at der er et forsøg på så at begrænse antallet af illegale indvandrere i samfundet. Og bare det, at man forsøger at gøre noget ved det, det skaber også en enorm polarisering. Og i retorikken ser man også mange akademikere sige, at det er fascisme, og det er diktatur, og det er det så netop overhovedet ikke. Så det er meget, meget, meget langt fra at være diktatur, medmindre man med diktatur bare mener et skældsord. Men altså, det er meget langt fra at være noget, der ville kunne redde plutokratiet fra at æde sig selv og staten og gøre, at samfundet bliver mere og mere ustabilt.
Jeg bed mærke i noget, du sagde for 5 minutter siden, hvor du snakkede om George Bush, altså far senior, Ja, hvor du var inde på, at han var udtryk for en samling i statsapparatet. Altså, ja. hvad mener du egentlig med det? Altså, det lyder ret spændende. Jamen det, der ligesom også ses meget tydeligt i dag, det er, at altså den måde, man kan styre USA på, og altså, det er meget vanskeligt, for eksempel i forhold til udenrigspolitikken, hvor USA er engageret overalt på kloden, og så videre, ikke? Så har man altså interesser, der samler sig i det, der hedder State Department, og som altså bare omtales ofte som state. Men det er altså det, der er Udenrigsministeriet, og som har alle ambassaderne og alle kontakterne rundt om. Og så har man også noget, der hedder CIA, som så er efterretningstjenesten, som han så havde været chef for os på et tidspunkt, George Herbert Walker Bush. Hvor der er nogle meget kraftige interesser, som hvis man skal styre USA hensigtsmæssigt fremad som en magt, der skal dominere verden, så er det meget hensigtsmæssigt, at lederen vil kunne tage beslutninger og forstå, hvad det er, der foregår overhovedet. Og der er vi altså i en situation i dag, hvor det er meget fragmenteret, og det viser sig tydeligt i for eksempel, hvor mange mennesker, der bliver fyret i toppen af Forsvarsministeriet. Så Pentagon, der bliver konstant fyret mennesker, og nu var det her for 3 uger siden, var det så Joint Chief of Staff, så det er simpelthen den, som, ja, altså på det her tidspunkt i Chollet og Goldgeier her, der er det jo altså Powell, så en senere udenrigsminister, ikke? Men der er det jo Powell, der er Joint Chief of Staff, ikke? Så det er den øverste militærmand, som skal holde sammen på militæret og motivere militæret osv. Og det er altså meget symptomatisk også, at det siver fra de vigtigste instanser i forhold til at opretholde USA som verdensmagt. CIA mister deres folk, State Department mister deres folk, og meget tydeligt Forsvarsministeriet mister simpelthen deres top. Og det kunne godt være, at man skulle have skiftet nogen ud i toppen af Forsvarsministeriet. Det er som regel en god idé, men det skal helst gøres med en plan for at så få nogen ind, som så er bedre efter ens begreber, ikke også? Hvor det virker som om, at der er total kaos i toppen af administrationen. Og der er det så bare, jeg peger på, at man kan altid sige, at det er fordi, der sidder nogen et eller andet sted, som er uduelige eller et eller andet. Nej, altså det er et symptom på, at vi er altså inde i, at det bliver mindre og mindre til at styre det her cirkus, som er USA. Og den måde, man tjener penge på ved at være en global magt og så videre, og holder sig oven vande på og sådan. Og der er det, at når man kommer ind i samfundet i USA, så har det altså en afsmittende betydning også i forhold til, at der heller ikke rigtig noget at gøre inde i samfundet. Så skal der være nogle lokale initiativer, og man ser jo også i USA, at så rejser der sig altså forskellige byer, som bliver fantastiske at leve i, og som trækker folk til sig. Og sådan. Men så når det så begynder at gå ned ad bakke igen, så der er ikke noget permanent, som holder på det. Så der er en enorm styrke i deres mobilitet, men der er også en sårbarhed, som altså kommer til udtryk så nu i, at der er stater, som er bankerot, og at der er ikke rigtig noget at stille op, og der er det så bare den amerikanske mentalitet, at så må man flytte derhen til, hvor der er arbejde. Men det skaber også socialt noget, at du talte om familien før, ikke, som var en stor pille også, ikke? At jamen, så kommer du til at bo langt væk fra dine forældre og så videre, og det bliver også det hele bliver også dyrere af at være så fragmenteret og så videre, så det er altså det er et samfund, som er super, super, super spændende, men som er meget vanskeligt at styre på en fornuftig måde, og det har mistet evnen til at styre sig selv. Så det bliver bare mere og mere og mere forgældet på alle plan. Så både privat gæld og offentlig gæld, den øges konstant.
og det vil sige, at det hele er for lånte penge. Og så kan der godt komme nogen og sige, ja, men nu skal vi have lavet om på det, og nu skal amerikanerne til at producere igen, og så skal det skal ikke være Kina, der laver alle tingene, og så køber vi dem nede i Walmart. Så er det os selv, der skal producere, og så skal vi have opbygget igen produktionskapacitet. Men det kræver skoling, det kræver, at du kan uddanne den arbejdskraft. Det tager mange år at vende sådan en udvikling, ikke? Altså det kan man ikke gøre fra en dag til den. Og mentaliteten er slet ikke vendt endnu. Det er stadigvæk, at amerikanerne de tænker, men så stemmer vi på nogen, og så bliver det anderledes. Og det er ikke ligesom gået op for dem, at det er lang tid siden, at dem, som man har stemt ind noget sted, har kunnet ændre på noget rigtigt. Ja. Spændende. Altså det er jo det er også en lidt dyster analyse af især, synes jeg, det du var inde på omkring de her mennesker, der siver fra de forskellige ministerier og samfundsinstitutioner. Altså det er jo ikke noget, jeg tror, man ser særlig meget, eller i de almindelige hverdagsmedier. Nej. Det er jo klart, det er sådan noget, politologen fokuserer på, ikke? Og så det, der er vigtigt for mig også, det er jo sådan noget med stabiliteten. Og der synes jeg også, at man skal passe på med ligesom at sige, at der er en enorm polarisering i det amerikanske samfund i forhold til politisk overbevisning, og folk bliver uvenner, hvis det er, deres venner var republikanere eller demokrater osv., så man kan blive, der er en enorm ophedet, men USA er stadigvæk et samfund, som i meget høj grad hænger sammen, og som er, i min farveskala, der er USA gult, ikke? Så det er lige så stabilt som Kina og Rusland og Uruguay. I forhold til, at nu kom der en film også for nogle år siden med, at der skulle blive borgerkrig i USA, ikke? Og det ved jeg også godt, det er også en populær ting med, at nu bliver der snart borgerkrig og så videre, ikke? Stop lige en halv, ikke? Det er stadigvæk 50%, der identificerer sig selv som middelklasse, ikke? Men det kan jo også være en form for, det der med at identificere sig som middelklasse, det kan måske også være gået hen og er blevet sådan mere, der har altid været en identitetsmarkør, men måske er det i højere grad et spørgsmål om identitet mere end et spørgsmål om materiel virkelighed på en eller anden måde i dag, ikke? Ja. At folk vil så gerne være en del af middelklassen, at de skal være meget fattige, før at det går op for dem, at de ikke er det mere, ikke? Præcis. Ja. Men man skal bare huske, at der kan godt opstå enorme spændinger, og der kan opstå optøjer, og der kan opstå også store samfundsmæssige sammenstød mellem grupper og så videre. Men når vi taler om en borgerkrig, ikke, så er det sådan, at der er noget logistik. Der skal være nogle mennesker, der træner nogle enheder, som vil kunne sætte sig op imod det ret avanceret og ret store sikkerhedsapparat, der er i USA, som altså vi skulle kunne slå det, ikke, i en krig. Der kan man jo så sige, at ja, der er der noget, de har ret mange våben derovre, ikke? Så hvad skal man sige, våbne kunne man måske samle ved bare at gå ud i skabet ude i gangen, ikke? Starte med at sige, vi tager hvad vi har, og så patroner, og så går vi ned på hjørnet. Men for at kunne nedkæmpe en seriøs politistyrke og en hær, så skal der altså noget til, og derfor så et forsøg på borgerkrig i sådan et sted som USA, det er jo formodentlig meget hurtigt gå i sig selv igen. Men mindre jo det altså er, at hæren den brækker over i to. Så man kunne forestille sig, at præsidenten beordrede hæren til at arrestere kongressen måske, ikke? Så kunne der godt være en stor del af hæren, som så sagde, nej, det vil vi ikke. Og som så går mod den anden del af hæren. Så får du men der man kan måske også forestille sig lidt, hvis man kopierer det. Der er nogle iagttagere, der siger for eksempel, at vi allerede er i 3. verdenskrig lige nu på en måde i verden, men det mærker vi ikke i vores hverdag, fordi at det foregår alle mulige andre steder.
kan man så måske forestille sig lidt på samme måde, at en borgerkrig eller intrastatslig konflikt i vores tid i USA, så kunne det foregå måske nogle steder, men ikke over det hele på én gang. Så er der måske nogen, der lever normalt i gåseøjne et sted i USA, og så er der bare krig. Der var også sådan en film der var Civil War, som kom her for nogle år siden. Der var det også sådan, at det var lidt, det var egentlig måske mere et spørgsmål om forfatningsordnen imellem nogle bevæbnede grupper, som egentlig som det handlede om, ikke? Så altså, ja, der er det så endnu ikke, og USA er et relativt velkonsolideret samfund der. Jeg skal nok huske at sige til, hvis den ryger op i orange, hvor at den her type scenarier bliver mere sandsynlige, men altså indtil videre er det altså et spørgsmål om, at USA det bliver mere og mere ustabilt, men fra et relativt stabilt niveau, trods alt alligevel, men det er bare et meget, meget spændende samfund, og det er et politisk set relativt lidt forankret samfund. Og det kan altså gå stærkt derovre, ikke? Altså om 20 år kan det godt være, at det ser anderledes ud, ikke? Hvor i Danmark, ikke, for at vi skal få politisk ustabilitet her, så skal der mindst være en meteor, der rammer ned i hovedet på os eller et eller andet, ikke? Ja. Så der er materiale nok til flere afsnit, er jeg helt sikker på, ikke? Af verdenssituationen omkring USA. Men vi kan ikke nå mere for i dag i hvert fald, så vi skal til at kigge fremad og se på, hvad vi ellers kan snakke om, og så vender vi tilbage til USA, tænker jeg, igen på et senere tidspunkt, og måske kigger på det fra et andet perspektiv, ikke? Ja, vi bliver i Amerika, ikke? Og jeg vil igen sige, altså skriv til os enten nede i kommentarfeltet eller på verdenssituationen@gmail.com. Og en kommentar kan mange gange blive til inspirationen til, at så tager vi noget op. Men jeg synes, det var meget godt lige at komme ind og se, hvad er den politologiske vinkel egentlig på USA, som vi jo nok opfatter som et af de mere velfungerende samfund i Amerika, når vi kigger på, hvad der er bredt, ikke? Latinamerika, Karibien, Nordamerika, så er, vi sagde fra starten af, Canada, Uruguay, de er lidt i en klasse for sig, når det kommer til stabilitet. Men USA er jo altså også ret tæt på det, og ikke? Altså, det er stadigvæk, om ikke Guds eget land, så i hvert fald et sted, der også stadigvæk tiltrækker mange mennesker til at flytte dertil, som er dygtige til noget, og som vil forsøge at skabe noget, og udnytte de muligheder, der er derovre, ikke? Så det var bare for at komme ind og ligesom at se på, jamen altså politisk, der er de desværre lidt for happy-go-lucky i forhold til, at også de tror, at deres forfatningsorden er så stabil, som de måske har bildt sig ind, at den er. Oligarki kan være godt til mange ting, men det kan også være skrøbeligt pludselig, hvis det løber løbsk. Ja. Yes. Jamen, på den måde siger vi tak for i dag, og I er meget velkomne til at skrive kommentarer, som Claus siger, inde under der, hvor I lytter til podcasten, altså YouTube eller Spotify, eller hvor det nu er. Lige nu ligger de vist kun på YouTube, men vores ambition er at få det ud på Spotify også, ikke? Ja, vi skal op på Spotify også, så ja. Ja. Tak for i dag. Tak.